Hej med dig. Nu er det tid til at sove. Og hvis du har lyst, så vil jeg fortælle dig en historie, der er så søvndysende, at det ender med, at du falder i søvn. Måske falder du i søvn lige om lidt. Eller så falder du i søvn inden længe. Så hvis du er klar, så læg dig godt til rette under din dyne. Og tag med på denne lille drømmerejse. Hov, hvad med mig? En lille stemme lige ved siden af dig får dig til at kigge. Og der på din pude ligger dit sovedyr. Jeg ved ikke, hvordan dit sovedyr ser ud. Men det ved du. For det er nemlig lige nøjagtigt det sovedyr, som du bestemmer dig for. Hvad med mig? Ja, hvad med dig, siger du. Jeg er lysvågen, siger sovedyret, og kan slet ikke sove. Det var da ikke så godt, sagde du. Kan du ikke bare lukke dine øjne og lægge dig til at sove? Det gør jeg. Det er nemt at falde i søvn. Jo, det plejer jeg også at gøre, siger sovedyret. Men lige nu er jeg lysvågen. Det må vi gøre noget ved, tænkte du. Ja, det må vi gøre noget ved. I kan, hvis I har lyst, begge to, tage med mig ind i det magiske soverum. Hvor er det, tænker du måske? Det er faktisk lige her i dit værelse. Det magiske soverum har de samme vægge som dit værelse. Det samme loft. Det samme gulv. Men ikke helt den samme dør. Forestil dig en dør foran dig. En stor, flot dør. Lige den dør, som du kan forestille dig. Det kunne være, den havde et kæmpe dørhåndtag af guld. Og når du prøver at række hånden ud mod døren, så åbner den helt af sig selv. Kom, siger du til sovedyret. Og så går I ind i rummet. Lige når I kommer ind, kan I godt mærke, at I bliver dejligt trætte og rolige. For der er nemlig en dejlig afslappende stemning i det magiske soverum. Som om alt legetøjet er faldet til ro. Efter en dejlig lang dag. Og nu falder de i søvn. Ligesom dig og sovedyret. Lige om lidt. Inde i det magiske soverum. Er der propfyldt med legetøj. Meget mere legetøj, end du nogensinde har set. Der er alt, hvad du kan forestille dig. Togbaner, bamser,
dukker, klodser og en masse tøjdyr. Der hænger en flyvemaskine i loftet, og i vindueskarmen står der en stjernekikkert, hvor du kan se både månen og alle stjernerne på nattehimlen. Sammen med sovedyret går du hen til kikkerten. Hvad kan du se? Spørger sovedyret. Jeg kan se, at månen er gået til ro, siger du. Den ligger der på himlen og vugger frem og tilbage. Frem og tilbage. Må jeg se, siger sovedyret. Sovedyret puffer dig lidt til side og kigger gennem kikkerten. Nøj, sikke mange stjerner der er. Og det er ligesom om, at de alle sammen blinker til mig. Det er fordi, de er ved at falde i søvn. Så blinker de med deres øjne. Prøv selv at blinke langsomt. Åbn dine øjne. Og luk dine øjne. Åbn dine øjne. Og luk dine øjne. Det er dejligt at have lukket øjne, siger sovedyret. Så er det ligesom om, jeg falder lidt til ro. Ja, det er helt vildt nemt at lukke sine øjne. Når først de er lukket, så bliver de der bare af sig selv. Og så kan du falde i søvn, lige nu, træt og helt afslappet. Men ikke sovedyret. Måske der er noget af legetøjet, der kan hjælpe os, sagde sovedyret. Ja, sagde du, og så kiggede I rundt i det magiske soverum. Overalt i rummet var der stille. Ude midt på gulvet står der en kasse. Og nede i den kasse ligger der en masse træklodser. Helt stille. Der er firkantede klodser. Og aflange klodser. Der er trekantede klodser. Og nogle lange runde klodser, som man kan bruge som søjler, når man bygger et slot. Jeg tror, de sover, sagde du. Men sovedyret stak alligevel hovedet ind over kassen og sagde, sover I? Der kom ikke en lyd. Sovedyret prøvede igen. Sover I? En af de store klodser åbnede det ene øje. Næh, ikke rigtigt, for der er et sovedyr, der står og kalder på os. Åh, det må I undskylde, sagde sovedyret. Det er okay, sagde klodsen. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er sovedyret, der ikke kan sove, sagde du hurtigt. Ja, det er noget værre noget, sagde klodsen. Du kunne prøve at gøre som os, sagde klodsen igen. Hvordan gør I, sagde sovedyret. Vi lægger os helt stille og roligt ned i kassen. Så tager vi 4 dybe vejrtrækninger, hvor vi holder vejret, hver gang vi trækker vejret ind gennem næsen, og så puster vi meget langsomt ud gennem munden. Prøv det sammen med os. Okay, sagde I begge to. Træk vejret ind alt, hvad du kan, gennem næsen.
Hold vejret. Og pust langsomt ud gennem munden. Træk vejret ind. Alt hvad du kan gennem næsen. Hold vejret. Og pust langsomt ud gennem munden. Træk vejret ind. Alt hvad du kan gennem næsen. Hold vejret. Og pust langsomt ud gennem munden. Og sidste gang. Træk vejret ind. Alt hvad du kan gennem næsen. Hold vejret. Og pust langsomt ud gennem munden. Nu kan du sikkert mærke, at du slapper meget mere af, sagde klodsen. Ja, det gør jeg, sagde sovedyret. Og du kan også mærke nu, at du bliver mere og mere træt. For hver vejrtrækning bliver du mere og mere rolig. Og helt afslappet. Sovedyret puffer til dig. Jeg er træt og lige ved at falde i søvn. Men jeg mangler lige det sidste, der kan hjælpe mig. Hvad kan det være, siger du? Jeg er en smule urolig i kroppen. Det er jeg ikke, siger du, for du kan mærke, at din krop ligger helt stille og roligt og dejligt afslappet og klar til at sove nu. Hele natten sover du nu. Men vi kunne måske spørge nogen om hjælp, sagde sovedyret. Ja, det kan vi, sagde du stille. Og så kiggede I rundt i det magiske rum. Der, højt oppe under loftet, hænger der en flyvemaskine. Den svajer frem og tilbage. Stille og roligt. Hallo, sagde sovedyret. Er der nogen i flyvemaskinen, der kan hjælpe os? En lille person med flyverhjelm og flyvebriller stak hovedet ud af vinduet forrest i flyveren. Halløj der, jeg er kaptajn Nathue, sagde den lille person. Hvad kan jeg hjælpe med? Vi har brug for hjælp til at sove, sagde sovedyret. Imens at du var meget tæt på at falde i søvn lige nu. Dejligt træt. Jamen, det kan jeg da sagtens. Det er så let som ingenting at falde i søvn, sagde kaptajn Nathue. Kom herop, så laver vi et rutinetjek inden afgang til Drømmeland. Et rutinetjek, sagde sovedyret. Ja, et rutinetjek. Vi tjekker lige, om alt er på plads. Jeg tjekker altid, om vingerne sidder, som de skal. Om haleroret vipper rigtigt.
om der er nok af den søvndystende flybenzin ombord, og om alle passagererne er klar til at sove nu. Vi er klar til at sove nu, siger du, imens du nærmest daser ned i de dejlige sovestole i flyveren. Tag plads, mine venner, sagde kaptajn Nathue. Jeg tror altså ikke, jeg har noget haleror, og heller ikke nogen vinger, sagde sovedyret. Det gør ikke noget. Så tjekker vi bare alt det, du har. Start med at tjekke dine fødder. Hvordan gør man det, spørger sovedyret. Du skal bare tænke på dine fødder lige nu. Tænk på dine fødder. Tænk, at de er klar til at sove nu. Helt afslappede og helt rolige. Nu er dine fødder klar til at sove. Tænk på dine ben. Tænk, at de er klar til at sove nu. Helt afslappede og rolige. Nu er de klar til at sove. Tænk på din mave. Tænk, at den er klar til at sove. Helt afslappet og helt rolig. Er den nu klar til at sove? Tænk på dine arme. Tænk, at de er klar til at sove nu. Helt afslappede, helt rolige. Er de nu klar til at sove? Tænk på din brystkasse og dit hjerte. Tænk, at de er klar til at sove nu. Helt afslappet og helt rolig. Er din brystkasse og dit hjerte nu klar til at sove nu? Tænk på dit hoved. Tænk, at dit hoved er klar til at sove. Helt afslappet og rolig. Er dit hoved nu klar til at sove nu? Tænk på hele din trætte krop. Tænk, at du er klar til at sove nu. Helt dejligt afslappet og rolig. Er du nu klar til at sove nu? Sovedyret så helt træt ud nu. Og du kunne godt mærke, at lige nu
vil du falde i søvn. Helt af dig selv. Sov roligt hele natten. Så er vi klar til afgang, sagde kaptajn Nathue. Træk dynen godt op, så flyver vi til Drømmeland. Flyveren begyndte at flyve. Motoren lavede en dejlig brummende lyd. Som man blev helt træt af. Brum, sagde det. Imens flyveren fløj stille og roligt rundt i det magiske værelse. Oppe under loftet. Hvor der ligesom var bløde skyer. Som flyveren fløj ind i. Og ud mellem de bløde skyer nu. Frem og tilbage. Fra siden og til siden. Den dejlige brummen. Og flyveren, der vuggede frem og tilbage. Var lige hvad du kunne bruge nu. Til at sove. Og sovedyret er faldet i dyb søvn lige ved siden af dig. Ligesom du. Sover nu. Stille. Og roligt. Kan du bare lade dig sænke ned. I søvnen. Og lad kaptajn Nathue styre flyveren sikkert. Og roligt. Ned til Drømmeland. Hvor du sover nu. Stille og roligt. Hele natten. Sov godt.